det du kan se herovre også på skærmen om lidt, og det er lidt det, vi måler. Vi skal finde ud af, hvor stor er din motor, din kroppen har over på de to motorer, der kan skaffe den energi til muskelarbejde. Den ene skal bruge ild, og den anden kan klare sig uden ild. Men når man skal cykle lang tid, så er det den med ild, der er interessant. Det er den, vi skal finde ud af, hvor stor er den motor, hvor mange hestekræfter har du. Og det er faktisk den blå kugle, vi kigger på. Okay. Og du kan se, her i starten, så lå den lavt, så der sad du bare på cyklen og hyldede. Lige snart, du begynder at cykle, så stiger ildoptagelsen. Kroppen skal bruge mere ild, fordi du skal lave mere arbejde. Når det så er, at vi begynder at øge belastningen, så vil du se, at den her blå kugle gradvis kommer opad, fordi der skal mere og mere energi til for at holde pedalerne kørende. Ja, Peter, nu er du igennem opvarmningen. Ja. Hvordan føles det? Føles dejligt. Det er ligesom at stå og lave la cucaracha på dansegulvet i en 10 minutters tid. Ikke noget særligt. Jeg har svedt mere i metroen, end jeg gør her, synes jeg. Positivt indstillet, så føler jeg mig meget, meget jægerpilot-agtig med den her på. Overvej lidt, om jeg må spørge, om jeg må beholde den. Tag en tur i byen inden. Jeg tror, der er damer i at ramme dansegulvet med sådan en her. Obi-Wan has taught you good, but Luke, I am your father. Vi kører stille og roligt opad på vores såkaldte trappetest. Flere og flere watt kommer der på cyklen. 25 watt stiger vi med per minut. Og lige nu der cykler Peter med 250 watt. Og det skal han gøre i 40 sekunder mere. Og så stiger vi til 275 watt, og sådan bliver vi ved, indtil han ikke kan mere. Og når han ikke kan mere, så er vi også sikre på, at vi har fundet hans maksimale ildoptagelse. Lige nu optager han 3,4 liter i minuttet. Der er lidt mere at give, jeg er sikker på. Stærkt arbejde. Vi har stadigvæk ikke set hånden endnu, så der er stadigvæk lidt at give af. Det er smukt. Det er rigtig fint det her. Lige ved, ildoptagelsen stiger stadigvæk. Hold fokus her. Rigtig godt. Rigtig godt her. Fornøjelse. 20 sekunder ny belastning. Træd det du kan. Vi er bare siddende på cyklen, når du er færdig. Skal nok sætte belastningen lidt ned. Kom det sidste. Kom det sidste her. 10 sekunder, så stiger vi igen. Lidt mere her. Lidt mere her. Det er rigtig godt arbejde, det her, Peter. Lige ved. Lige ved. 3, 2, 1. Og ny belastning. 325 watt. Og stopper der. Stærkt arbejde. Hvor tager du? Jeg har brug for EPO. Hvordan var det? Det er som 6 dage i Struk på Roskilde Festival. Helt færdig. Jeg føler, at jeg er blevet sparket i skridtet af Andy Slick. Jeg er simpelthen så færdig. Puh, her. Det er altså lidt noget andet end at løbe efter bussen ude på Østerbro, det her. Ja. Men du kørte 300 watt ud. Det var meget godt. Og så, da den kom op på 325, så døde du. Ja, jeg havde ikke mere i mig. Op til 300, jeg ville bare runde af. Ja, ja. Men det er også fint. Det er også et godt rundt tal, ikke? Nej, hvor går man hurtigt koldt. Det var fuldstændig sindssygt.